Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til Minecraft Survival med far. Og i dag, jeg tror faktisk det er episode 8. Lad os bare komme i gang uanset hvad. Min far har gået ned efter diamanter, mens jeg er her på overfladen, og det er ikke mere konkurrence, hvis I har set sidste episode. Men jeg har glemt alle mulige blocks. Fordi jeg vil nemlig lave en masse kultur herude i haven. Så ja. Så er lige 4-6. Sådan der. Det er fint nok. Skal lige sætte den dør op. Og så kan jeg lige bum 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 bum. Sådan der. Så jeg tænker egentlig, vi starter med at... Ved du hvad, vi kan egentlig godt lave herover endnu et tårn, fordi far han har allerede lavet et tårn. Jeg tænker egentlig godt, vi kunne lave endnu et tårn, så jeg går egentlig bare i gang med mit tårn herover. Det er sådan lidt gemmested, kan man godt kalde det. Sådan lidt skjulested. Nok ikke mere tårn. Nok bare sådan et sted, hvor man kan løbe hen og beskytte sig. Og så kan man... Så er der vinduer. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Åh, nej. Vi kan lige sætte nogle flere fakler egentlig. Nu når jeg har så mange. Så til der, hvor jeg synes, der mangler en fakkel. Så der ikke kan spore monster uanset hvad. Sådan der, så kan nok ikke komme monster nu. Sådan der. Ja, der er godt fyldt med fakler. Ja, så jeg kan da ikke spore nogen som helst monster. Fyldt med fakler. Jeg kan godt lige også fyldt op med fakler herinde. Jeg har fundet en lavaflod. Okay, I går ind i den. Jeg står heroppe. Og skyde monsteren ned. Nej. Den fik jeg. Den burde jeg også få. Sådan der. Så går jeg lige ned her igen. Og lige så snart jeg åbner døren, skynder jeg mig at samle den op. Sådan der.
Og der. Nej. Der. Sådan. Så er jeg 6 fakler. Skynder jeg mig. Løb ind til far. Åh nej, jeg har ikke særlig meget mad. Far, har du noget mad? Det er lige meget. Jeg er så sulten. Nå, jeg har selv mad. Hvor er dum. Easy. Du skal ikke bekymre dig om at give mig mad. Jeg har allerede noget. Sådan der. Så er vi fuld mad. Altså, det er egentlig ikke et dårligt hjem, vi har. Altså, vi har godt med plads, godt med lys. Ingen monster kommer. Ja. Wow, så er det også bare flot at se på den her udsigt ud over vandet, sådan som vandet så ud langt fra om natten. Skal jeg bare se monster udenfor vores sted, der bare ikke kan komme ind. Så dejligt. Nå, men jeg kan nok lige lægge mig til at sove. Godnat. Godmorgen alle sammen. Ej, far slet ikke sove med mig hele den dejlige nat. Og se, jeg har faktisk ikke engang sovet sovet helt stille. Jeg har faktisk snakket imens jeg sov. Jeg har sagt Sui, og jeg har sagt, hey Marker, vil du op og sove med mig? Jeg har skrevet det. Jeg har sådan lidt snakket med mig selv. Hey Hippo, kommer du med mig og leder efter Diamonds eller hvad? Husk min denne vej. Husk ikke at dø. Okay. Far, lad mig lige finde den honing, du har snakket så meget om. Det kan godt være, du står der og snakker med dig selv, men jeg er altså ikke en idiot, når jeg lige tænker over det. Jeg er ikke en idiot. For jeg kommer ned til dig, jeg tror du er den her vej, det må du simpelthen. Far, hvad er dine koordinater? Far, hvad er dine koordinater? Minus 22. 22, okay. Så den her, den er 22, okay. Jeg skal starte med at være en. Okay, 22. Så skal jeg den der vej. Du må have lavet en eller anden form for mine. Føler jeg et eller andet sted. Hvor er det et lille sted, hvor du har fundet en hule og alt muligt?
der er noget her. Der. Det er dit name tag. Hulen med monster. Far, det her, det må du altså ikke springe over. Far, du spring søst det her ord. Vi har fundet noget. Far, vi har søst fundet noget virkelig sjældent. Næsten lige så sjældent som diamonds. Jeg har været derinde. Nå, så du har minet det hele. Du har ikke været hernede. Far, prøv lige at kigge. Prøv lige at komme og kigge. Jeg er derinde. Jeg er inde ved sådan en lille indgang, som man lige går forbi. Her, kom lige og se. Jeg har fundet nemlig noget så sjældent som næsten diamonds. Jeg har glemt, hvad det hedder. Har jeg ikke noget? Det hedder amatist. Det er så sjældent. Seriøst. Nu hopper jeg lige hernede for mine det. Nej. Og far, der nogle gange, så kan man være heldig og finde diamonds i nærheden af amatist. Så jeg mener altså lige alt det her amatist. Jeg raider lige. Mens du gør det. 10 minutter senere. Og sådan går det indtil videre nu, så har vi fået... jeg var heldig. Ja, på det allersidste amatist, jeg menede, der gik min pickaxe i stykker. Jeg nåede lige præcis at få menet alt det her amatist. Og så lidt af det der hvide noget, der også er ret flot. Men ellers... Jeg elsker bare amatist. Nå. Så... Men far, hvor var den der hule med monster? Den var der, hvor vi fandt amethyst. Altså lige over. Okay, så går jeg lige derind. Ja. Jeg finder bare vildt mange monstre herinde. Der er der en slime. Så kom og kæmpe med mig. Der er mørkt der. Det tegner ikke godt. Kom her, slime. Hvis du altså kan kæmpe. Eller er du en bangebuks? Ja, du er en bangebuks. Du tør ikke kæmpe mod mig. Så sej er jeg. Nå. Men jeg skal jo så, hvis jeg skal... få en hakke nu, så skal jeg tror bare, jeg går op til udsmykning. Ja. Nå, det er den forkerte vej. Det er den rigtige vej. Nå. For jeg synes aldrig, jeg har set dig spise noget eller være sulten. Men far, hvilket level er du i? Jeg er level 19, mit yndlingstal. Du er level 23. Okay. Far, har du noget mad?
Nej, okay. Jeg har kun tre sådan madting, du ved. Og ellers så begynder jeg at dø af sult, så det er ikke så godt. Så jeg prøver at skynde mig op for at nå få noget at spise. Det er vi ikke kan lave mushroom stew. Vent, hvordan er det nu, man laver? Hvordan er det nu, man laver? Er det noget? Hvordan er det? Lav sådan en kage her. Okay, man skal have mange af det. Græskage. Vi mangler kun sukker for at kunne få en græskage. Vi har kun de der poison nogle, de der edderkoppe øjer. Det er ikke så godt. Far, kan du komme op og så måske sove med mig? Og så kan vi vågne op og så gå ud og drikke nogle dyr. Eller nej. Ja, det må du gerne. Men så går jeg lige ud og dræber en af vores får, desværre. Det bliver noget. Ja, nej. Det gider jeg faktisk slet ikke engang. Hvad? Der er en edderkop inde på vores område. Åh, jeg kan mærke, at der er noget lumskilder. Nej. Han ser mig. Og jeg går i. Solen er ved at gå op. Sådan der. Så skal vi bare, fra vi skal ud og dræbe dyr. Og jeg må som regel ikke sprinte, fordi så mister jeg noget i mad. Så nu er jeg lige hoppet hen. Der er lidt i vores farm. Jeg synes ikke, det er nok. Nej. Oh, nej, der. Lad os skrive det der. Så der er den døde. Og der er et får. Der er et får. Der er to får. Får skal dø. Tre fik jeg. Det er alligevel nok til at kunne få lidt mad. Så har jeg 6 i mad nu. Burde vi ikke fange de får? Jo, jeg har lige dræbt dem. Og jeg
Nu har jeg så 6 i mad. Det er ikke meget. Vent. Ej, jo, du er bare vores egne fugl og snød mig. Fum, sådan der. Så fik jeg endnu en. Og der er endnu en for lækker. Hvordan er du kommet derind? Tag lige et billede af. Utter. Men efter det, så skal du altså dø for. Jeg forstår ikke, hvordan du er kommet derind, men ja. Jeg kan lade lige spis noget, så jeg er oppe på 9. Kylling. Der er så mange dyr. Du sidder også fast. Luk op, mand. Nå. Level 19. Oh nej, Drowns, nej. I skal ikke op til mig. Uanset om der er nogen eller ej. Skal I ikke op til mig. Nå. En lille. Kylling. Åh, der er en babygris. Skal du dø? Nej. Der er endnu en hund. Jeg synes godt nok, jeg har set mange hunde i denne skov. Der må være nogen, der var den samme. De der birketræ, de driller mig med, at jeg tror, de kører. Men det er det ikke. Vent lige lidt. Ah, ej, det er en hund. Kan vi please lige om lidt? På et eller andet. Kom med et eller andet til mig. Nu vil jeg faktisk gerne have sugar canes. Så jeg kan lave en kage. En kage? Tre kyllinger. Et får. Ikke dårligt. Sådan der. Skal vi lige komme op. Det. Ah, come on, sådan der. Nå. Okay, jeg tripper lige på vejen. Ja, mit level, det stiger lidt. Kun lidt. Jeg kan godt lide, at der bare står et crafting table herude. Far, jeg har måske været her. Derovre er altså vores hus.
kan man tydeligt se. Jeg synes, det er lidt synd, vi ikke har fået tag på huset endnu. Eller sådan et pænt tag. Det er lige bare den sådan skældet fyr. Ah, vi kan lige, måske lige prøve at øve os lidt på eller swing hop. Ej, ew, det kan jeg altså godt gøre bedre. Ej, den der dumme stolpe. Ej, hvad laver jeg? Det er til, når der også er vand, især. Så er det der irriterende noget igen. Ja. Så lugter jeg. Puh, jeg skal i bad. Jeg skal i bad. Ja, jeg skal... Jeg skal da godt nok lige i bad. Skal lige mere? Ja, jeg skal lige have brændt noget. Jeg skal lige have brændt dem. Noget af mit jern. Det er som om, jeg ikke får særlig mange levels. Fire tilbage. Har seks. Nå. Nå, nå. Nå, nå, nå. Nå, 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 nå. Nå, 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 nå. Far, er du
Er du ude i skoven? Det var nok en dum idé at være ude i skoven nu. Er du nede i minene? Nå, der står ja. Ja, jamen det er det, hvad der nu står. Har lagt kul i ovnen. Jeg har fundet en hule med monster. Nej, hvordan laver man en kiste? Jeg går ned i monsterhulen igen og leder efter diamanter. Ja, okay, hej. Have en kiste. Hen ved ovnen. Kommer du? Ev, okay. Jeg går op i huset og lægger alle de gode ting, jeg har fundet. Ja, skal vi fortsætte med at lede efter diamanter i næste episode? Skal vi det? Det jeg skrev før. Fortsæt med at lede efter diamanter i næste episode. Jeg har fundet en lavaflod. Kun bøf. Sui, hey makker, vil du op og sove med mig? 256 minus 23. 22. Jeg har været derinde. Den var der. Hvor du fandt amatyst? Ja. 23. Nej. Skal jeg komme op? Burde vi ikke fange de får? Skal vi mere? Ja. For det regner og det er nat. Jeg sover bare, jeg står bare og... What the? Altså der var sådan, her sover vi. Her sover vi, her sover vi, her sover vi. Nå, men så kom du herop, så vi kan runde videoen af. Hvad er det længste, man kan komme ned? Det er minus 64. Men i forhold til bedrock, så er det gennemsnittet minus 61. Sådan cirka. Men vil du komme op, så vi kan runde videoen af? Kommer, yes. Hvor er du oppe? Fordi jeg kan ikke se dig. På vej. Er du ved slimesene? Fordi så bare spring dem over. Er du nu kommet forbi døren ved minen, fordi så burde jeg se dit nametag? Altså, jeg kan bare ikke se dit nametag.
Det er så sindssygt. Er i huset nu? Okay, men jeg kan altså bare ikke se dig. Hej, jeg gemmer mig hele tiden nede. Nu kom lige og se. Jeg gemmer mig hele tiden. Jeg gemmer mig hele tiden bare her, og så sneakede jeg for, at du ikke kunne se mit nametag. Kan du lige prøve at sneak? Se, jeg kan ikke se mit nametag. Så jeg kan prøve måske at gå væk. Jeg prøver så lige at sneak og stå stille. Og stå stille, far. Stå stille, mens du sneaker. Jeg kan ikke se dig. Hvor er du? Og der er du. Jeg kommer og fanger dig. Nå, men tak fordi du så en video. Husk at like, subscribe. Det gør mig glad. Det er nemt. Det er lækkert. Hvis du gerne ser flere videoer, så bare gå ind på min kanal. Gaming. Hej, hej. Vi ses i næste dejlige lækker game video. Hej.